Goddag igen og rigtig hjertelig velkommen til Handicap-magasinet. Det sviger stadig med spørgsmål om det, der hedder frit valg. Om jeg har fået at vide, at det har noget at gøre med borgerstyret personlig assistance. Så det kræver Preben jo en rigtig forklaring. Ja. Vi arbejder inden for aktiv handiservice med borgerstyret personlig assistance. Og for at kunne få det, så kræver det, at man har et handicap, som er et varigt men. Og så vil man ved hjælp af servicelovens paragraf 95 og 96 kunne få tildelt det, der i daglig tale hedder en BPA. Ja. Når man har fået det tildelt, så når man frem til det frie valg. Og det vil sige, at den handicappede kan vælge selv at administrere sin ordning, få et familiemedlem til at administrere ordningen, eller få en forening til det, eller få et privat firma. Det er de muligheder, der ligger for at få administreret den frie. Men det er den handicappede selv, der bestemmer. Der er ingen kommuner eller noget, der går ind og regulerer det. Altså frit valg, det vil sige, der er ikke alle vejen, det gælder, vel? Nej, der er undtagelser i det, og det er ikke godt, fordi det fratager faktisk den handicappede nogle muligheder for at beholde det bureau, de selv har valgt. Og det er jo især, hvis vi går ind og kigger på SU-styrelsen under Undervisningsministeriet, som jo har valgt at udlicitere opgaven til et par bureauer. Og det kan godt give problemer for vi andre. Og det samme med Respirationscenter Øst, som også har valgt at udlicitere opgaven, og det giver også lidt problemer for, at de samme bureauer kan sidde og så sige, at nu får vi mere volumen på baggrund af, at vi har de to store licitationer. Men ellers er det den handicappede, der primært selv har et frit valg. Er det så det hele? Er vi så kommet igennem det? Nej, det er vi ikke, fordi så har vi jo springet i kommunerne. Vi har 98 kommuner i Danmark, og jeg tør ikke sige helt, at der er 98 forskellige timepriser eller månedspriser, men vi har jo et spring fra nogle kommuner, der kun vil betale for eksempel 1.600 kroner om måneden for at få administreret en BPA-ordning, og så er der nogle kommuner, der giver op til 17-18.000 om måneden. Og det er for en basisydelse, vi taler om her, som jeg nok skal komme tilbage til senere, hvad den indeholder. Men vi forstår ikke helt det store spring inden for branchen. Fordi hvis man nu sagde, at der var en enspris, altså lad os så sige, at det koster 15 kroner i timen at få administreret en BPA-ordning, jamen så var den handicappede sikker på, at det var ens pris, og det valg, der blev foretaget af den handicappede person, det var jo ud fra nogle rent kvalitetsmæssige krav, og ud fra de servicemæssige dele, der blev lovet, og som blev så opfyldt for den handicappede. Det vil sige, ved at køre med en ensartet basispris på hele landet, der var den handicappede sikker på at få en service, som der blev betalt for. Og det har jeg bejlet til også der, hvor vi prøver at lave en brancheorganisation, og jeg mener, det er det rigtige. Så vi sikrer kvaliteten, frem for at der er nogen, der går ind og siger, at det kan vi godt lave billigere. Vi har en kæmpe volumen, så det gør vi bare. Men der er jo ikke nogen, der dermed siger, at de får den kvalitet. Sig mig, den her basispakke, hvad indeholder den så? Jamen, den deler vi i to. Fordi at en betingelse for at kunne få BPA'en også, det er, at den handicappede kan være arbejdsleder. Og det vil sige, at han skal have den daglige instruktion og varetage den daglige instruktion af de opgaver, der skal udføres af hjælperne, lave skemaplanlægning og gennemføre mus-samtaler for eksempel. Det er bare nogle af de ting. Men det er arbejdslederen, og det er den handicappede. Og det medvirker vi gerne til, og lærer dem også, hvordan man er en god arbejdsleder. Og kniver det med mus-samtalerne, så går vi også ind i det. Hvad er mus-samtaler? Det er medarbejderudviklingssamtaler. Det er jo meget vigtigt, fordi det, der foregår i en BPA, det er jo, at vi har nogle mennesker ansat i et hjem, et privat hjem, hvor de udfører noget arbejde, og når de udfører et arbejde, så er det samtidig en arbejdsplads. Så det er jo meget, der skal hænge sammen i en hverdag. Og mange mennesker, der er handicappede, har så hjælp 24 timer, og har hjælp på i 24 timer. De er jo aldrig selv. Nogen er under konstant overvågning. Og, altså, det er vanskeligt. Tror jeg selv i hvert fald, med det jeg har oplevet og har set, at have et menneske rundt om sig hele tiden. Og samtidig med, at man skal være arbejdsleder og lede et andet menneske, som man er dybt afhængig af. Det skal også være et menneske, man kan lide, man har omkring sig hele tiden. Altså, det er jo næsten det vigtigste. Oplæring kan vi altid foretage, og kursus kan vi altid give. Men kemien imellem
en hjælper og så den handicappede, den skal simpelthen bare være på toppen. Ellers så fungerer det ikke. For det aldrig til at køre. Så det er alfa og omega. Vores opgaver som bureau, det er jo at medvirke ved ansættelser og afskedigelser og udfærdige alle papirerne i den forbindelse. Og så udbetaler vi lønningerne, beregner lønningerne, feriepenge, ATP og hvad det ellers er. Altså hele den lønadministration, der ligger i alle firmaer. Så medvirker vi til at finde hjælpere, så den handicappede har altid selv det sidste ord. Ja. Det vi kigger efter, det er jo, hvordan optræder personen, og hvordan er deres erfaring, eller har de erfaring, kræves der erfaring, hvad skal der tilføres, for at de får en erfaring. Det allervigtigste, det var, som jeg var inde på før, kemien. Det er simpelthen alfa og omega. Så gør vi også det, at vi medvirker til at gøre den handicappede til en dygtig arbejdsleder. Altså, det er jo en betingelse for at få ordningen, men altså fordi man er handicappet, er man jo ikke nødvendigvis født som en dygtig arbejdsleder. Og fordi vi er jo også mange ude i samfundet, der siger, at vi er arbejdsledere, ja vel, så hvordan er du blevet det? Jamen det har jeg læst mig til. Nå ja, jeg er handicappet, jeg skulle kunne det fra fødslen. Altså, der har lovgiverne nok ligesom været inde på et eller andet. Ja. Men så giver vi dem kursus i det, hvordan gør jeg det her? Og hjælper dem igennem det, og så kører det efter et stykke tid fornuftigt. Og gudskelov er de fleste handicappede og mange af hjælperne så fornuftige mennesker. Og er kemien der, så giver det sjældent problemer. Så det prøver vi at køre fra. Fortæl mig lige, hvordan får man fat i sådan en BPA? Altså hvis man er handicappet og har en varig funktionsnedsættelse, fysisk eller psykisk, så er der muligheder for at få en BPA, og den kan man søge ved sin kommune. Og i nogle kommuner, der siger man, at for ansøgningen er indgivet, så bliver man indkaldt til et møde. Og så tager man det derfra med en socialrådgiver, og så er det myndighedsafdelingen, der i den sidste ende tager beslutningen, om man kan få det. Men i mange tilfælde, der er det kommunerne også, der spørger, om man kunne have interesse i det. Fordi man skulle jo gerne som handicappet hen og have en ganske normal, i godsøjne, dagligdag, ligesom alle andre. Og kan man få det ved at få noget hjælp, så er kommunerne som regel meget indstillet på den del af det. Og skulle man allerede have en ordning, hvor kommunerne kører det hele, og man synes, at man vil over i et privat firma, fordi man ikke selv kan magte det med lønindberetning og hvad det er, jamen så kan man skifte til et privat firma ved at kontakte de private firmaer eller den forening, der også kører, og så kan man skifte til det. Så skal vi lige spørge, hvad koster så noget for den enkelte borger? Altså for den handicappede koster det ingenting. Kommunerne betaler et administrationsgebyr, som jeg har været rundt om, og det aftales fra firmaet med den enkelte kommune, og det varierer meget, som jeg har sagt før, så jeg kan ikke sætte nogle eksakte tal på, for det afhænger af den enkelte kommune, men det spænder faktisk fra 1.600 kroner om måneden, og så op til omkring 20.000 om måneden. Det har også noget at gøre med kompleksiteten i selve den handicappedes tilværelse, og hvor mange hjælpere der er ansat. Altså, der er nogen, der kun har 4 hjælpere, måske 2 hjælpere, og nogen har 9 hjælpere. Så det kan vi ikke sådan helt sætte tallene på. Kan man få fat i dig, eller nogle af dine folk, hvis det er, man pludselig bør have lidt mere at vide om en af tingene, du har talt om? Hvad kan man så gøre? Man kan gå ind på vores hjemmeside, som hedder www, og så punktum, og så a, og bindestreg, og så ctiv.dk. Og den kan vi se hernede under dig. Ja, og så kan efter udsendelsen, der skulle der gerne komme 2 telefonnumre på Aktiv Handiservice, og der er meget velkommen til at ringe. Vi svarer på de spørgsmål, som I måtte stille. Preben, så vil vi sige tak, for nu tror jeg, at folk har fået fyldt op, men som det siges, efter programmet, når hele programmet er færdigt, kører der en rulletekst, hvor man kan se dine telefonnumre. Vi siger tak, fordi du lige tog dig tid til at fortælle om sagerne. Ja, vi siger tak, fordi I vil komme her.